Okay. Jax. Special ind. Ja! Hvad kan I? Hvad kan I? Der er jo ikke noget modstand! Hvad så? Hvad så? Hvis I ikke har set game 1, kan I trykke på kortet op i højre side. Er klar på næste? Jeg tror meget gerne, at jeg vil spille Rocket League snart. Ja, fedt, mand. Jamen, lad os gang i... Jeg skal have en coronatest her senere. Skal vi ikke tabe den her engang for ligesom at gøre lidt mere spændende? Man kan ikke tabe. Jo, det synes jeg også. Det er indstilling, det gør. Det er content. Hvad var det, I sagde? Hvad er sidste map, vi skal spille, hvis det endelig var? Overpass. Overpass. Kommer ikke til at spille. Så synes jeg helt klart, så synes jeg, vi skal tabe den her. For jeg hader Nuke. Ej, Mark, du er... Hvad side starter vi på? Er det til, eller hvad? Hey. Halløj, halløj. Hvad var det, vi startede sidst? Det var CT, ikke? Jeg tror, vi starter T nu. Ja, lige præcis, så starter vi det modsatte nu. Altså, I sidder her noget Soulja Boy lige pt, så jeg er klar. Soulja Boy. Nå, er vi live eller hvad? Let's go! Ja, vi er live. Okay, det var hurtigt. Er de streamers? Okay, det var fandme hurtigt, man. Hvad? Du har ikke købt. Har jeg købt? So bad. Jeg trykkede sgu da. What? Jeg trykkede, mand. Mark, han er sus. Jeg kender på ingen måde Nuke, så det skal nok blive godt. What? Spillede også med en i går, der ikke kunne finde noget kæft. Nå, det var en høj, høj på A. Jeg var også sådan lidt, hvor fanden lige pludselig bare live, mand. What the fuck? Der står bare med USP dernede. Står pigger. Der er to ram, tror jeg. Okay. Nu kommer close lobby, sådan. En main. Jeg har set bunden der bags. Jo, de har. Lukket døren for main. I skal til at gøre et eller andet. Han får bare lov til at tabe jer en efter en. I skal bare rushe ham der. En der kommer fra lobby. En der kommer fra lobby. Han er pushet. En til. Sygt. Det har jeg faktisk heller. Godt. Jamen jeg glemte at købe armor, så går han lige tilbage, og så får vi andre lov til at gå frem. Kender typen. Outsider helt clear, what the fuck? Ja, okay, men kan du så ikke liste den i ryggen? Ja, jeg lister ned under, Vi skal bare vente lige med bomben. Ja, bare lige frys, Lærke. Skal vi gå ramme, eller hvad skal vi tjekke? Lad os hoppe ned, Lærke kan hoppe ned vent, hun står lige til den. Lækkert. Hvis I kommer herned, så... Ja, jeg kører ramme. Kom igen. Mega lov høj, eller? Mega lov høj. Ja. Åh, den er pisse, hvor bomben? Lækkert til vent, undskyld. Ovenpå. Jakob, du har 15 sekunder, vi skal tage i gang. Jamen, I laver jo ikke noget, mand. Der er ikke nogen, der snakker eller noget. I skal bare ned vente. Vi venter på, slap at du skyder af. Slap nu af, drenge. Nej, nu skal han have det ved på den hårde måde. I skulle bare gå B, mand. Jeg havde hele B outside, var clear, mand. I stod alle af. Kom nu. Jeg går op på silo. Lad os se med os bare god energi, mand. Det er fandme i orden, mand. Vi vandt første map. Du skal bare lige vente her, så er vi vundet. Fest du tre. Yes, jeg er helt low. Så kører jeg på her i siloen. Altså, de er helt booked outside, så hvis vi bare lige får smoket af en gang, og så får lov til at komme ned i trappen der. Jeg går på siloen og skyder ham, vi har udenfor. Den smoke der er til the secret. Det er ikke, jeg har smoket toeren nu. Jeg fatter ikke smokes. Kom bare ud og skyder folk. Der er smoke tæt secret. Der er smoke toeren. Der er en garage. Nu stopper det, mand. Død garage. Hvad laver det store dyr? Nej, hvor er det pinligt, mand. Jeg får lov til at komme ned outside. Ja, jeg prøver også at komme. Kom også. Jeg er med. Jeg er med. Jeg har set os hoppe ned, dog. Fik en der. Sygt, Jax. Yep. Jeg går ned. M4. Nej, han er low. Hvorfor dør han ikke, når jeg single tager bare min hoved i ham? Han er low. Ja. Nej. Mark, der er en, der er low. Der har du den der. Hvor? De er oppe ved rampen. Du skal bare ud på side. Deroppe. Det er simpelthen... Hvad foregår der? Ja, jeg får to indsys, mand! Jamen, de står to rampen, mand. Troller mig. Seriøst, vi skal ind og strappe dem af. Vi skal ind og strappe dem af nu. Okay, der er en på den anden side af døren der. Ja, han dapper. Så troller han dem. Hørste. Vi skal bare have den der outside der. Nu får vi noget kontrol outside. Vi skal have kontrol outside nu. Vi får kontrol outside hver runde, men så smider vi den bare fordi vi går en efter en. Og dør og ikke trader hinanden. Nu er jeg ikke mere pis. Det er simpelthen for pinligt det her, mand. Jeg lever snart. Det kan jeg også.
Du feeder. Jeg vil gerne spille Overpass. Ja, true, det er derfor. Ej, hvor er jeg ringe. Nej. De nader. Jo, han er så. God nade. Jeg har næsten de 1000 i liv, der er det. Nok. Jamen, det var dig, der hoppede ind foran den, mand. Sker du mig? Sygt. Nice. Kom. Slip bare ned. Der står en AV hernede et eller andet sted. Jeg skal have nogen med under her. Jeg kører, vi kører. Hej, bomben. Jeg har bomben. Skal jeg have ham dernede? Han står dernede. Få ham nu bare, altså. Der er ikke så meget pis. Så kører jeg en B. En B nu. En garage. De står nok rampen. Op venstre rampe. Jeg planter sig der. Sygt. Kig ved venten, eller? Ja. Lad mig pig. Nice, godt lad. Jeg er bange for bagfra. De kommer outside. Eller vent. Jeg tror, det er vent. Ramp med en. Ja, vent. Sygt. Ikke den sidste. Nej, ikke den. Vi har den her. Vi har ham på lockdown, han kan ikke vinde den, hvis I gør det der. Lockdown? Ja, fuld lockdown. Så dør bomben, Lærke, du skal altså væk. Lærke! Jeg dør nu. Vi dør alle sammen. Åh, oh, shit, mand. Nå, Lærke er død. Se sådan der, mand. Easy clap. Ikke så meget pis. Seriøst, de fatter ikke en skid outside. Og det er fordi, jeg er toxic. Det er bare fordi, jeg mener det. Og så siger vi, hun ned på gaten. Vi skal virkelig også prøve at køre på rampen lidt. Vi skal ikke køre på rampen, mand. De spiller ikke godt under pres, dem her jo. Det kan du da være, Mark. Hvad? Jo. Åh, ham er AV'en der, mand. En udenfor, mand. Nej. Sindssygt. Kom igen. Godt spillet. Hvis vi skal pushe et eller andet sammen, og jeg tænker inden, så skal det være... Rampen. Vi har ikke kørt rampen endnu overhovedet. Jo, vi har, men vi dør hver gang, en efter en. Ja. Vi har ikke kørt før, men stadig pushe rampen. Først jeg netter døren ud af hot og det hele afsted. Dem skal vi bare lige tage ud. Og lige en anden, der tager bomben her engang. Det der er ikke hot. Er vi uenige, hvad der er hot? Jeg aner faktisk ikke, hvad der er hot. Spiller aldrig nuke. Okay, det her er hot, eller bams, eller whatever you wanna call det, der er herinde. En høj. What the fuck, man? Jeg bliver skudt alle steder fra. Det der er hot, Jax, den du kigger på. Ja. Det der, ja. Sygt. Lær, kan du få bomben? Det tvivler jeg på. Der står en og holder. Vi kører noget snart. Du er en høj. Ja, vi skal have bomben, mand. Hold lidt andet sjovt her. Jakob kan tåle, at jeg taler imens. Du er lige en mod 3. Nu siger jeg lige noget. Vi skal ikke køre noget sammen, fordi folk de tør ikke komme med, når de smoker lidt og flasher og sådan. Jeg var helt alene ude der på A. Du skal da ikke løbe ud, når de moloer og sådan der. Men vi skal også blive enige om... Gutter, vi skal lige blive enige om, hvad der er hvad, fordi I snakker om hot, men I løber ikke hot. I løber hen til døren. Åh, ja. Ja, det er faktisk rigtigt. Men ja, hvorfor er det, at vi ikke kan ramme den? Altså... Fordi der står to mænd ramme den hver runde. Seriøst, der er ikke... Lad os nu bare gå outside. Den er fuldt åben hver gang. Der står tur derude. Ham skal vi bare smukke af, og så løber vi ned ad trappen. Er der en, der ved outside eller rampen? Altså, vi har slet ikke kørt rampen, hvor vi kører 5. Vi har kørt rampen så mange gange, og vi dør hver gang. Ikke, hvor vi kører 5, for helvede. Lyt nu til, hvad jeg siger. Jamen, vi skal da ikke sætte på at dø. Nej, men altså, jeg siger ikke noget. I snakker bare. Ikke tage den der bøfte efter. Der er en gave. Jamen, der er ikke nogen, der fucking lytter, mand. I sidder bare... Jo, sådan der. Så er det fandme ud, mand. Kom. Sådan der. Så er vi ude. Vi skal bare ned. Kom. Smider bunden. Ja, afsted. Jeg spurgte ikke, står jeg en AVP dernede. Til venstre. Super. Ikke så meget pis. Kører dem over. Ned og plant. En ramme. Jeg løber først. Jeg har bunden, selvfølgelig. Yes, Jax. Low ramme. Der, han er low. Han blander til dog. Højre side. Ja. De kommer vent, Et skavskud. Der, Mina. Han er der. Han er ja, det. Altså, han går over mod venstre side. Ja, men selv han går over mod venstre side. Jamen for helvede. Ja. Syg, sidst ned side. Ja, sidst ned side. Okay, side. Ned side. Og sygt push. Bare læs, Mina. Jeg kan ikke høre. Han er bag dig. Nej. Åh, den time. Det er uheldigt. Kom igen. Jamen, jeg er enig. Lad os nu køre den ramme der. Ja, jeg er enig. Så lad os køre rampen. Vi taber nu. Jeg smoker den der. Ikke være bange. Jeg er flashet. Jeg er helt hvid. Jeg er også hvid. Jeg er død. Jeg sidder fast og død. Jeg smoker ikke igen.
sygt, Jax. Du er alene. 11 liv, 9 skud. Den er ramt, der. Det gik godt. Hvad så? Der står 2 mand rampe hvert runde. Og så skal vi gå rampe. Jeg er derfor lige nu. Hvad vil du ellers gøre? Hvad vil du ellers gøre? Outside! Outside er helt clear! Jeg whiner ikke, jeg siger outside er clear hver runde, og vi går ud. Whiner, kom med nogle træs. Ej, det giver jeg stadig for, mand. Outside! Ikke rampe! Så for helvede. Det ser godt ud i dag. En garagen. Jamen altså. Flasher, kig væk. Flasher højt udenfor. Jeg skal bare close ind ad gate her, måske. Hun har smokes. What the fuck? Det er en side, Sådan der. Fik jeg side, A3 clear, Kom ind. Jeg skal lige have bomben. Jeg løber. Er der en høj? Hold mig. Der er en høj, der skubber. Hold mig, tak. Jeg har mulighed for højt. Plantet. Jeg ved sgu ikke, hvor den sidste er, gør vi det? Jeg tror, der var en høj, der jeg hører en inde. Ja, nu er vi døde. Sådan der, man. Sidste høj. Nej, der var en oppe af det. Nej, sidste var her. Hvordan fuck hørte du en høj? Så der gik outside meget godt. Der er ikke nogen, der holder outside. Der er måske 20 med AV. Det er det eneste. Ja. Ja, de har AV. Ej, Evendal. Lad være med at pikke ham. Den er til at få smukket af. Står der. Står der. Han er ude igen. Jeg flasher. Kig væk. Han står og venter. Sygt! Det er ham, skal bare ned. Sygt. Vil vi ned igen? Nej, høj. Høj outside, Undskyld. Form høj outside. Jeg smukker. Kom nu, vi skal gøre noget. Vi skal i gang ned. Vi skal bare ned trappen. Ja, nej! Okay, bomben ligger ned til jer, så hvis I kan komme derned, så har I den. Jamen, de har fået lov til at rotere nu. De holder jer outside. I skal frag dem. Nice, Mark. Godt lavet. Skal der være ace eller hvad? Så tør jeg ikke. Ja, tag det ace. Kom så. Han er... han er den. Vær så god, Mark. Nice. Sygt, Mark. Wow, Mark. Sindssygt, man. Lige et par subs der, for det der. Ja, 5 subs. Det tager jeg gerne. Ja, det er et ace jo. 5 subs a month. Det er et ace jo. Noget vi får. Tak for Lærke. Sygt, Jax. Rampe, bombe, rampe, bombe. Der er mange. Jeg kommer rampe. Ja. Jeg er nødt til at gå B. Lige udenfor. Nej, det går tilbage. Nej, det gør det ikke. Det gør det ikke. Nej, nej. Ja, nice. Sygt. Altså, de under. Ja, du kan godt lide, sådan, at de giver tilbage. Ja, ja. Sygt! Hvordan sidste? Han er derinde, ja. Jeg har bumpen. Han kan ned. Jeg hørte en dør åbne. Jeg hørte også en dør. Jeg tror, han er nedenunder. Jeg tror, han er nede i rampen. Vi har bumpen. Lad os bare chille. Og han er ramt. Ramt. Han er hernede i rampen. Ja. Ja. Lad ham bare. Han er deagle. Han er low. Jeg bliver altså ved med. Jeg gemmer mig bare her. I har ham. Jeg tror. Vi lige knive. Jakob, prøv lige at komme frem. Jakob. Gør det. Skal vi hoppe ned? Nej, nu, ikke nu. Ja. Først når han pusher. Nej, vi fucking fag. Nu. Ja tak! Sygt. Nej, det er fedt det der. Det er fedt. Kæft mand, vi snakker også sammen, eller? Det kan jeg godt lide det der. Fordi jeg er outside. LOL! Nej! Kom bare igennem smoke, der hopper igennem smoke. Kaffe. Der er 2, der har hoppet igennem. Tre nede. Vi skal bare ned på B. Muligvis ind i smoke stadig. Ej, det var fedt det der. Jeg ved ikke, om der er nogen i smoke. Det er nogen for endnu. Ej, der er nogen for. Nej! Han var nede i venten, eller... Ja, de er nede. Lige tæt på, Mina. Ej, hvor ser du vildt ud! Lige tilbage! Mina har defusal kit. Jeg har kæft, Dår. Fake. Hvor du vil? Sådan! Ja! Let's go! Jeg vil med det! Lockdown, man. Let's go, man. Ja, fuld lockdown her. Fæk side bag silo på... Jax ind på... Sygt spillet. Okay. En udenfor. Udenfor en. Gå lige begge to lister ind, man. Rampen igen. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Rampen er åben. Det er rampen, du står på, Lærke, by the way. Nå, okay. De kunne nok også have gør ikke? De kunne sagtens gå ned B. Der er nogen udenfor. Ej, no. han går måske op. Høj, måske høj. Han er en bag dig, Marcus. Ja, man kan ikke gøre så meget der. Uh!
Wait, what? En tilbage. Nu tager du også lidt ace, Jack. Sygt, jeg troede kun, der var en tilbage, mand! Oh my god, mand. Jeg får drop, det er mig, der dukker mig her. Det er døde lækkert, ikke? Det er bare lækkert, mand. Det er til tidligt, det her. Det er en god observation. Okay, mate. What? Så stopper ham, så stopper ham, hvad ikke? Nej, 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 ja, tak, man! Sygt spillet, Peter! Ej, Ellen! Hvad mener du, Ellen? Eller er du troller, søs, det mener? Max, er du noget outside? Ingen silo. En død silo. Åh, der er en, en med outside. Sygt, Mark! Du ser flot ud, når du kysser mig. Kys mig på munden, Mark. Sygt. Ærligt, mand. Så er jeg også det sidste. Vi pusher bagfra, kom. Han er her, han er her. Jamen, vi kommer helt ud. Nej, han er så low. Han er 1 HP. Ja, men vi kommer op. Ja. Eller du tør ikke skyde ham. Nej, så når jeg ikke at skyde ham. Godt spillet. Altså, jeg tror, vi vinder nu. Okay, nice jinx, dude. Nice jinx. Nice jinx, Ella. Okay, hvem skyder ham? De er oppe på T-taget. Smadrer nogle ruder og sådan noget. Fucking smoking Andys, mand. En hot. Ude hot, hot. Hot, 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 hot. En død. Op med side, op med silo. En mere på side, en mere på side. Bare chill ind, chill ind. Ja, vi lister. De er begge inside, en planter. Ja. Sidste side, han har plantet. Jeg fik ham, nice! Sygt! Nej, fedt! Nå, okay, nice. Det der er lukket. Ja. Han pusher mig. Han er over, han er over mig, han er over mig, han er over herover. Ja, tak. Sygt spillet! Jeg har reportet ham der tur, da han var hvid, da han skød mig. Han stod i lobby. Vi skulle på overpass, bange jeg aflyser corona. Ej. Glem dig af. Eller hvad? Det er B! Det er B, jeg tror også det er B. Ja, what the fuck. Fuck, det var for vildt. Sygt. Sygt. Nej, det er over dig, over dig, over dig. Det er over dig. Mark! Kom igen. Jamen altså. Hvordan fuck smed de den smukke op på A, og så løb så hurtigt? Vi køber her, jeg dropper en, jeg dropper en. Ja, god. I fucking flæk, altså. Jeg har været på scenen i 30 år, altså. Jeg tror, det der offensive play der på rammen, det var rimelig godt, Lærke. Sygt, Jax! SV modstand! Sindssygt, Jax. Sindssygt spil, man. Special igen. Ja! Hvad kan I? Hvad kan I? Der er jo ikke noget modstand! Hvad så? Hvad så? Kæft, mand. Ej, det er USB, det kan sidde lidt løs, kan jeg se. Kæft, mand. Men nej, det sidste runde, så tager vi lige en overtid her. Kom nu, vi kan godt det her. Nå, de ved nok, de ved nok, jeg løber rammen nu, så de tager igen. Jeg har lige om A. En udenfor, det er udenfor. Ja. Okay. Yeah. Der er to udenfor minimum. Minimum to udenfor. Ikke roterer for meget. Eller har styr på det. Eller har styr på det. Første. Sygt. En er helt ved. Jeg er helt ved. Kan det be? Nej, jeg bliver skudt. Jeg er død. Ja, de kører under nu. Ja. De kører under Jax. De kører under Jax. Vi skal ud på den tredje map, så. Ikke sikker. Den der af. Sygt. Løn! Han er der. Sygt. Sygt. Klæn. Wow. Okay. Sygt. Kæft, mand. Ej, min DM, den er varm lige nu, mand. Prøv lige Tinder, den fucking den boomer, mand. Hvad sker der? Ej. Er det meningen? Ja, det er fordi, at vi har 3 runder til at vinde nu. På hver side. Okay. Den har du, Jax. Nej, vi er stadig i live. Jeg ved ikke, hvad du snakker om.
Nej, det er dumt. Han har åbent døren ud, jeg hørte det. De er ude, de er ude. Nej, tre. Syg. De stakker op. Tre mod tre. To sides. Smid Nate ned, snart. Nate ned, side, Nate ned, side. Der! Alle tre side. Sidste to. De er side-lagge. Ja. Syg. Sidste er til højre. Nede i hjørnet. Nej! Under dig! Mark, hvad laver du? Han var sejt! Hvor kigger du hen? Jeg kigger gate. Han var sejt! Du ser sød ud, når du kysser mig. Du er så flabet, Lærke! Men jeg kan lide det! Jeg kan virkelig lide det! My streamer clap, man. Fuck. Åh, det killer, man. 40 bomb incoming 2. Fri. Er der outside hyggen? Nu skal vi lige huske at passe på, fordi vi bliver ovnet på T før, så nu skal vi bare lige have outside kontrol. De har en orb uden for det 100. Og Lærke, hun løber bare med kniv, hvad så? Skal vi bare komme af? Så er det bare ned ad trappen. I kan komme ud. Vi skal ud. Der er smukket. Kom. Jeg siger sæde. Jeg er nede. Jeg har bomben. Vi skal bare ned og plant. Okay. Er smukket hernede? Ja, fuck det. Okay. Stop. To rammen. Begge sider. Begge sider rammen. Nogle gange kom ud. Sygt. Sygt! Spar afvendt. Ej, men jeg er så god. Ned og plant. Kan vi plante? Lærke ham. Plant lige bomben, Lærke mus. Ikke for noget, men du tør ikke. Ah, ja. Nej, det var det. I alle fucking... I alle ben. Vi har gjort det samme, 3x3. Lad os gøre noget andet end at løbe der hen igen udenfor. Tror ikke, de har udenfor nu? Jeg tror, de fatter den. Kan I ikke storme indenfor, drenge? Op her. Nej, hvis I ikke bare storme, bare vent på, at der er en eller anden, der laver noget dumt. Okay. Bare uden at vente for længe. Det skal ikke være Mark. Hvad, man? Ja, sådan der pis. Ikke ud. Vi venter bare. God tid. Okay, Jax, hvis du siger det. Ej, jeg er dårlig, mand. Yep. Jeg kan flaske dig her, Jax. Kom her, fandme. En til høj. Vi er død. Kan vi få bomben med rampen? Tag bomben. Og vi er nede bag. Bag dig, yes. Ret ned, giv mig bomben, Lærke, hvis der. Det var... G. Sådan der. Kom nu ned. Kom nu. Bare hold den. Tak sammen. Kommer flere vent. Jeg holder dig for dobbelt. Jeg må ikke plante det åbenbart. Ja. Hold dobbelt, og så hold single. Lærkemus! Undskyld. Single dør. Bagfra, Lærke. Bagfra. Rampe. Rampe er single. Okay. Der er bag dig. Ja, sidste er bag dig, Lærke. Sidste er bag dig. Yes, lige præcis. Er han gået op høj? Nej. Ja! Vigtigt, man. Vigtigt. Godt. 45 kills, man. G. Sådan, 10 assist. Ja tak, 10 vigtige assist. Fuld support, næsten lige så høj, at det er så Markus. Fuck, man. Let's go, man. Ej, vi har ikke nogen chance mod Mark og Jakob der. Fuck. Mod Mark? Hvad mener I? Fuck, man. Der er der bare ikke noget at komme efter. Der er nogen, der har spillet CSGO der de seneste 10 år, men der er fandme ikke noget at komme efter. Hold da ikke, man. Det der er bare fuldstændig vanvittigt. Du laver ude på fucking Jackson, rammen, hvor du får alle sammen. Der ved jeg ikke, hvad du laver, mand. Jeg ved ikke, hvad I laver. Jack fik 2 aces, og jeg fik 1 ace, mand. Hvad sker der? Jeg klarer også lige med 4, by the way. Det var fordi, at... Hvorfor valgte vi at tage folk med, der var gode til CS, altså? Eller hvorfor er det? Må jeg lige sige noget? Ja. Jakob er mod 3 i afgørende runde. Nej, han har 4. En ved 4. Han har 12 HP. Nej. 2 gange mister I et kill, fordi der bliver pantet helt åbent uden en backup. Den er altså, derfor Jax får 2 helt gratis kills, og lukker den anden ned ved skridt. Prøv lige at tage dit cam på. Det er altså, det er super ærgerligt, fordi at I får faktisk en 12-3 i første halvleg. De får 9 runder, inden I får det første. Men prøv lige, I skal lige være helt ærlige, at vi er enige om, I gav os de første runder.
Nej. Nej, de var fucking tiltede. Oh my god, de var mega tiltede. De var vildt tiltede. Det er fordi mig eller vi har sådan en gudkommunikation, og så Mark han snakker bare indonesisk eller sådan noget. Hvad? Ej, der var meget toxic næs, og der var ingen strat, så vi skulle køre sammen, og jeg var bare sådan, jeg var velkommen, velkommen til Frank og til Forum, gutter. Det er sådan, vores hold, det er bare hvad det var, at vi kommer til. Altså, vi kan slet ikke finde højt til. Og det kunne vi heller ikke ind på Inferno. Det kan vi godt se, der er lige nogle ting, der skal øves.